Hallo, det er Patrick, Jakob, Tobias og Victor. Jakob og Tobias, de sidder også Skype. Så sidder her ved min gode ven Victor. Drenge, vi springer faldskærm ind på militærbasen. Og nu springer de lige om lidt faldskærm. Og nu ødelægger han snart flyet. Victor, ødelæg det. Ej, der sidder 3 personer derinde. Og så er det 3. Og jeg hedder altså Tubex. Og vi skal have vores Skype-navn, det er mit Skype-navn, det er Mester Morgengaard. Altså Mester.Morgengaard. Mit det er SVMI 321. Og Jakob, det kan jeg ikke engang huske. Det er Jakob. Og Facebook-navn, Victor Skytte Eriksen. Bare spørg som venner og sådan noget. Der er sgu da ikke nogen, der gider at være ven med dig. Nej, men hvis de kunne tænke sig at være med. Og jeg hedder Patrick, det fødte Dilefsen. Jeg ved ikke, hvordan man staver til det. Så I skal bare skrive til. De føde. Det er bare fordi, I ikke kan finde ud af at stave til det. Det var bare som om, du sagde, de er fede. Så kan I bare skrive, og så spørge, hvordan man staver det. Hvis det er, så kan I bare skrive det. Og I kan bare spørge os som venner, så kan det være, at I kan være med i vores næste video. Eller? Så er det my friend. Så er det my friend. Lol, din bil holder der for sidst. Ja, det var sidst, vi stjal det efter. Det gik godt, indtil det var, jeg skulle til at se noget, som Palle han lavede, og så styrte det. Jeg har der et her. Jakob han er bare noob. Det er fordi Jakob han er noob. Jakob han er noob. Har du ikke engang landet endnu? Det må du undskylde. Det var ikke min mening. Det var fordi at han gjorde så at faldskærmen den gik i stykker. Så den faldt af. Og så døde Tobias. Det må du altså undskylde. Det var ikke med vilje. Hvorfor spawnede vi det samme sted? Nej, det gør du ikke. Oh, rocket! Lad være. Nej, der kom en bil. Prøv at se, han kører mig væk. Nu kører vi en bil væk på grund af dig. Du skød efter os. Det er svært, jeg sagde Hallo, ven. Vi filmer lige her. wow. Gå, vi tager den her vej. Jeg kender på en hurtigere vej. Nu kommer Viggo. Viggo! Det er mit navn, du købte det. Giv mig en. Giv mig en. Det er faktisk selvom det er mig, der kører på. Jo. Tag den selv. Hans lille ord, den hedder Lille Viggo. Nej, det hedder Victor. Victor, hvad sagde du? Ingenting. Skal... Det bliver selv at få det, for det var det fandme ikke. Hallo, Jeg kaldte dig for Lille Viggo. Hallo, jeg tager og springer ud af det her fly, og så springer jeg ned efter en ny. Faktisk, I ved det, vi kalder det for F-16. Vi ved godt, det ikke er F-16, det kan sætte 2 i, men det er bare meget nemmere at sige, i stedet for militærfly. Det er ikke ligefrem det eneste grund til, at vi kalder dem eller til det ikke er F-16. Nej, det ved jeg godt. Fuck, det kom til at blive fast. Jeg hopper ned i faldskærm. Hallo, jeg hopper ned i faldskærm lige nu. Eller lige om lidt. Og jeg... Støt ned i den.
Du skal gøre det der igen. Nej. Jeg kunne høre, der var nogen, der styr. Det var et militærfly. Ah, det var dit. Nej, det var ikke mit. Det var det andet. Det var det andet, som der var efter hende. Jeg har taget 2 i træk nu. 3. 3 i træk. Undskyld. 3. Måske ryger jeg lige ud af samtalen lige om lidt. Fordi de skal noget. Så det er normalt bare sådan, at jeg ikke tager mere med jer. Victor, din lille homo. Man kunne høre det på en skærm. Hvor er den henne? Jeg kan ikke se. Og der er den. Det gør der. Og jeg flyver. Ja, ja. Der er blevet dansk. Og ja. Ud med dig, din lille mor. Har vi egentlig husk at sige, at vi har masser af penge? Mhm. Masser af penge. Dyrt det lige. Okay, I ved, jeg har fået op, det kunne være 16 lidt for ud, ikke også? Ja. Bare hold øje bagud, kan du ikke det? Jo. Og vi stopper snart den her video. Nej, vi gør ej. Hvorfor? For sjov. Det må altså godt være en halv time. Nej, vi tager på et kvarter sådan cirka. Skal vi ikke gøre det? Jo. Nej, men en halv time. Jeg elsker at se dem, der har en halv time. Jamen, man kan ikke uploade en video på YouTube, der er en halv time. Den er maks være 5 minutter lang. Mhm. Seriøst? Ja. Bare som om man bliver hypnotiseret lige nu. Hvis I kigger nu, gør det, Victor. Så bliver I måske svimmel. Nej. Hvor er I henne, drenge? Okay, så laver vi det. Lucky. Det er langt væk hjemmefra. Ja. Okay, gør klar til at springe ud. Ej, det springer ud, jeg lander. Jeg lander med mit fly, Jacob. Så må du gerne til næste. Okay, husk at skyde dem ned i, der er der, okay? Jeg skal nok prøve. Og skyd tanken ud, hvis der er nogen. Tusind tak, Jacob. Woohoo! Du skal nok have lægt ud efter os. Der er der faktisk lige efter mig. Oh, fuck. Ja, og jeg kommer efter det lige om lidt. Bare flyv væk, flyv væk. Ha, ha, ha. Hvad var det lige? Skal du prøve? Hov. Jeg gider ikke hjælpe jer mere. Jeg flyver væk nu. Jeg springer ud af mit fly nu. Fuck dig! Nej, efter mig, nej, der er den fejl. Efter mig, fuck. Goddamn shit. Nej, jeg har købt en bil. Jeg har købt en bil. Hvorfor så jeg må ikke selv bestemme, du har så Det er en cykel. Nej, det er skønt. Jeg vil gerne have sådan en der. Du må købe den nedenunder. Den der. Så vil jeg hellere have den der. Hvorfor en? Den der. Får jeg ikke lov til at købe en bus? Det tror jeg faktisk allerede, jeg har. Den der. Nej. Den der. Nej. Skal vi ikke lave en eller anden special edition? Af en eller anden? Den der. Den har jeg også allerede. Må jeg købe den der til? Nej, den nedenunder. Victor, Ja. Victor, den næste video, vi laver, skal det ikke være en special edition? Må jeg købe fly? Det ved jeg ikke. Nej, du må kun købe en militærbil. Og det er det, du må købe. Og bil. Hvor meget må jeg købe for? Du bestemmer, hvad for en bil jeg må købe. Jamen, jeg har købt en til dig. Jeg har købt en til dig. Hvad for en? Ja, længere ned, længere ned. Længere ned. Victoria! Længere ned. Længere ned. Længere ned. Jeg tager den der. Den der. What the fuck, jeg er højt oppe. Jeg er helt oppe ved månen, Victor. Jeg vil have sådan en her. Victoria! Victoria! Nej, heller god ud af den her. Men jeg vil gerne have sådan en her. Victoria! Skal du Ej, Victoria?
sådan der. Nej, bare sjov. Her, ring efter en bil, så du kan tune den. Man kan købe den der scooter. Den har jeg også. Den koster 5.000. Jeg har allerede en. Nå. Ring efter den der bil, jeg købte. Og hvad er det for en? Du har købt til mig. Den der øverst, ja. Har du købt den til mig? Ja, den skal du tune i fuld i alt. Den var fandme god. Okay, er der nogen, der er med til watch-up? Fuck, heldigvis fik jeg kun en stjerne efter mig. Er der nogen, der er med til den watch-up, der ligger til Horsens Victor? Nej, vi kører bare hen til den tætteste mobshop. Mobshop. Her, hold. Jeg skal lige vise dig nu. Jeg skal lige vise dig. Nej, her. Giv mig lige. Hvorfor har du zoomet ud? Fordi det er bedre. Og hvad så? For helvede, Victor, nu blev du opdaget. Hvad mener du med, at jeg bliver opdaget? Jeg bliver opdaget ude i verden, ja. Det har jeg været i lang tid. Ja, I kan tage, men ikke i virkeligheden. Jo. Jeg mener sgu i virkeligheden. Men så er det jo løgn, Victor. Når din mor bliver sur. Hvor er din mor Dana henne? Hvor er mor Dana henne? Hvad er Dana? Nej, hun er bare derhjemme. Hvor er mor Dana henne? Hun er hjemme og laver mad. Hallo mig og Patrick, vi skal have råbrød. Gik det lag? Med en video. Han spiller det jo tit i lag, fordi han er så bøs. Gay! Man må ikke bande over YouTube, men nej, det er fordi, der er kommet nogle kriser i, på grund af min lille brand, der taget og startet med film. Det har han jo ikke. Victor, prøv at kigge min pik. Okay! Jo, han har selv spørger ham. Vi kan ikke rigtig få at lade med min tv. Og nu ved jeg det dig. Har han leget med hans pik? Og ridser den. Ja. Han ridser den pik. Hvordan kan man det? Du skal bare lige sige til mor og far, at du har gjort det, ikke? Hvis du ikke siger det, så bliver de bare sure på dig, fordi så opdager det. Er det ikke rigtigt? Jo. Det er faktisk rigtigt. De siger rigtigt. Sige til mor og far, at du har lavet med min tv. Og derfor er du rigtig, fordi hvis du har gjort det, så skal du sige det, så finder du ud af, at så bliver de rigtig sure på dig. Han sidder og snakker med sin lillebror. Lillebror. Fordi han er en lille en. Jamen, det rigtig sur på dig. Ikke midt i en video. Og videoen den slutter faktisk snart. Den slutter her om hvor lang tid? 2 minutter? Nej, 1 minut. Nej, fordi videoen slutter, nu kan jeg gøre det bagefter. Nå, men,